YouTube. Og det her, det er en ny video af Minecraft. Og så kan vi høre en grinende Tobias i baggrunden. Hej alle sammen. Og Gris har fået vinger. I min tekstpack. Okay, godt. Det er godt nok noget en grinende start, okay? Se allerede. Der er vi får 100 subscribe, som fortæller jeg, hvad Kasper angår. Nej! Nej! Det er YouTube, det er ikke noget andet. YouTube er for sjove ting, din spærret. Hej, Gris. Okay, vi starter med at få noget... Vi får lige noget træ, okay? Og det var den her ø, vi spawnede på, og vi lavede nogle sjove ting derovre, for sjov, fordi vi lige synes, vi skulle lave noget, så vi sprang næsten det hele op. Vi kuster din spade. Så der har vi en aftale nu, der skal vi ikke gå hen. Og vi vil... Og vent vi... Jeg prøver lige at stoppe med at filme her, og så prøver jeg lige at se reglerne af The Island, eller hvad det nu hedder. Lonely Island, eller et andet. Så vi ses lige om lidt, hvilket betyder, at når jeg siger lige om lidt, så kommer jeg op et kvart sekund efter. Så hvis så jeg her er her nu. Godt så. Jeg fandt ud af at reglerne, det var bare enkelt nok, at man må ikke vælge. Så man må ikke forlade øen. Man skal spille på normal, og man skal tage billeder af sine achievements. Det gør vi så ikke. Og vi ingen hack, det gør vi så heller ikke. Nej, slap af. Vi bruger ingen hack. Og hvis vi dør, så taber vi. Det spiller vi ikke med, for vi vil gerne have det som en let's play også. Og 7. Ha' det sjovt. Eller 6 hedder det. Ha' det sjovt. Så vi skal have det sjovt, samtidig med at vi spiller mod zombier og alverdens ting at dø. Det lyder interessant nok. Ja, så jeg håber, har du fået noget træ egentlig? Det ved jeg ikke, om du har. Ja, lige meget. Ja, fordi jeg skulle vente på dig. Ja, det finder. Okay, jeg er klar. Godt, så nu får vi også lige noget træ. Venter man på det. Så vil jeg tage her der. Og jeg tror vi får nogle cocoa beans nu også, som selvfølgelig ikke gider falde på mystiske vis. Nå sådan noget. Lol. En også mand. En hvad for noget? Det ved jeg. Og venlig, jeg skal lige hurtigt sætte på min telefon, for jeg tror lige jeg fik en besked, og det synes jeg er lidt vigtigt at se. Lige meget. Ja, undskyld. Ja. Jeg fandt det bare lige interessant. Og vores hus bliver sjovt nok bygget af junglewood. Der er ikke så meget andet. Nej, der er også ny. Hey, ved du hvad, du hedder Tiger, du hedder Tobias. Ved du hvad? Jeg tror at vi bygger det her, vores hus hernede. Det bliver ikke op i træ, det er lidt for traditionelt. Tradition. Et eller andet. Du ved hvad jeg mener. Jeg tror det hedder traditionelt. Traditionelt hedder det. Ja, det er lidt dog. Så vi bygger det her nede i den der lille bitte hul i jorden, hvor der er vand. Så vi laver bare sådan en sti over vandet, og så bygger vi det dernede. Så. Måtte man ikke forlade øen, altså? Nej, jeg må slet ikke forlade øen. Og det kommer vi heller ikke til. Nej. Så må jeg lige hurtigt hoppe ud i vandet. Jeg tror ikke, der sker så meget ved det. Men ja, man må ikke, vi siger, vi må ikke forlade øen med mere end 10 bloks væk fra vandet. Så vi må ikke gå væk til, vi må ikke gå ind til nogle andre øer. Som den der over. Der er lyn over det hele, Kasper. Er der lyn over det hele? Er der lyn med? Good to know. Nej. Der er hvis der skal ligge til vores træer. Det gør der ikke. Og det er derfor du også skal sætte noget træ nu. Så dør jeg. Det er ikke sjovt at dø. Jeg har 22 stykker. Ja, hvad har du 22 af? 22. Fuck, jeg er bange lidt. Men
Jeg skal rage quit. Nej, du må ikke rage quit. Rage quit, det er min egen server. Tak. Hvad fuck er det her? Nå, det er nok. Din mor. Op. Hey. Så bygger jeg lidt svært, så jeg er klar til at kæmpe, som jeg altid har været. Som selvfølgelig ikke er et svært, det er sådan en kølle. Og I skal bare skrive i kommentarerne, hvis I godt kunne tænke jer til en texture-pack, fordi så ser jeg den der bare op i videoen, eller måske næste video, eller næste video igen. Hey, top af øen. Er du oppe på toppen af øen? Helt oppe på toppen, hvor man kan komme højst på. Ja, jeg skal se noget. Nå, okay. Godt så. Jeg har ikke så meget. Kun en. Er du ikke så at tage et headset på, for jeg kan høre mig selv, når jeg snakker? Jeg har lige hørt. Please. Og du skal ned. Tager du ikke lige hurtigt noget headset på? Mig? Ja, dig. Fordi jeg kan høre, det er sådan lidt provokerende for dem, der ser videoen, og for mig, når jeg gør mig selv hele tiden. Hvad satan? Fuck. I helvede. Er der overhovedet noget fladt sted på den her ø, hvor jeg kan... Ja... Hvor jeg kan tage noget sten? If there is not a flat spot, you must make one. Ups. Sådan. Au. Vi skal faktisk finde et sted, hvor vi kan bygge en lille trappe ned. Vi laver bare en her. A, B, C, D. Så der er noget sten her nu. Og kul, det er også fint. Jeg kørte lige hurtigt toggle downfall. Please. Mig? Ja, dig. Toggle down. For jeg kan på mystisk vis ikke skrive. Oh my god, det er Slenderman. Tak, det blev helt stille lige pludselig. What is this? Din mor. Og så falder jeg ned i det dybeste hul af alle. Fedt. Fedt nok. Jeg troede du slog. Det var bare min punker, der var slå mig igen. Jeg håber virkelig, du har noget med. For du må ikke dø. Jeg kan se dig. Kasper. Hej Kasper. Har du noget med? Jeg har ikke noget med. Undskyld. Au. My god. Jeg gemmer mig i hjørnet og skider bukset. Hvilket difficulty her er den på? Hard. Hard? Ja, vi er pro, vi kan klare det, vi er pro. Kom, har du noget træ på dig? Ja. Godt, så lav en pickaxe, og så tag noget sten, for vi har prøvet at få sten. En masse milliarder sten. Så vi kan få nogle stentools. Stone tools. Mm. Ja. Nej. Hvorfor har min telefon med at vibrere hele tiden? Jeg tror, der er nogen, der ringer. Det skulle da provokere. Skærmen, der bliver bare ved med at tænde. Jeg tror konstant, der er nogen, der gør et eller andet. Altså, gør et eller andet. Hvor dejligt. Nej. Du er syg. Er du syg? Det er jeg med dig. Det kan jeg lukke for. What? Hvad for noget kul? Har du det? Hey, der kommer XP ud af Ors. Vidste du ikke det?
Jo, Det- vidste det- godt, men Det jeg har bare kom glemt faktisk i sidste opdatering. You know? Nej, den. Jeg har bare stensvær. Nå. Hvor fuck er alle mobsene henne? Det tror jeg lige. That's... Nå. Ja, okay. Jeg bare så gå rundt og se grise og sådan noget. Der kan ikke se nogen mobs. Grise er en mops. Det er det ikke engang. Hvis du ikke en gris er en mob. Svin. Så syg jeg en gris. Jeg synes faktisk, du er kreativeret i hest. Tak. Ja. Det, Kom det, her. takker I lige meget. Jeg Nu er jeg helt vildt glad for dig. er helt vildt glad for det. Det er jeg også. Så er jeg selv glad. Jeg er også glad for mig. Jeg er også glad. Jeg har også savnet. Jeg har også savnet mig. Jeg savner dig, ja, det har jeg også. Man, Der var ikke noget spejl. Ja. Hvad jeg bare glæder mig til at skal møde dig. Det gør jeg også. Høbbelig Kasper. Nu kommer jeg op og... nej. Kasper. Tobias! Ej, hvor er jeg godt nok stenerne at høre på lige nu. Jeg er totalt negativ. Hvorfor er jeg negativ? Det må jeg ikke være. Hjælp mig! Jeg ved sgu da ikke, hvad jeg skal sige. Hjælp mig! Jeg er din far! Jeg har noget iron. The fucking die iron. Ja, ej, hvor er jeg så Furnaces. Totalt awesome. Hømoline. Hvad kaldte du mig? Jeg hedder sgu da ikke Nicoline, din spade. Jeg sagde ikke Nicoline, jeg sagde... Jeg skriver ned i chatten, så kan du bedre forstå det. Fair nok. Fair enough. Færøerne! He. Nå, det var ingen mening. Men fuck, undskyld! Du stod i vejen! Siger vi. Hømul. Ja. Høming. Nej, hømoline. Nej, høming. Jeg har en skov, din bitch. Du er totalt dum, eller hvad, mand? Ved du har en totalt syg skov. Nu er bange. Totalt bange, faktisk. Jeg tror, jeg kan min nærheden af dig, for du har en skov. Det har jeg også, bare en stenskov. Undskyld! Jeg har ikke nogen mus. Hvorfor så lige røven? Skulle da ikke røven? Jeg ved ikke engang, hvad jeg så derhen. Det sted, så får jeg bare den der. Yes! Minecraft musik, som igen får mig til at tænke over livet. Og nej, det er den købetanke. Det er fandme. Nej, det er ikke! Din mor er en kedetanke. Hold da kæft, man. I går spiste jeg en Hold da kæft. I går spiste jeg kage. Hold da kæft. Det skete bare ikke, det der. Prøv at tænke på alt det, jeg har gjort. Prøv at tænke på alt det, jeg har gjort i mit liv. Jeg Din brugte mor. faktisk en time i går på toilettet. Kæft, det var lang tid. Der spiste jeg en time af mit liv. Det er godt nok også bare pisse lang tid at sidde og stige ud i luften, mand. Prøv at sidde lige på bræt. Fucking morder. Hey, har du noget kul? Prøv at tænke, der vores mødre gjorde, at de skulle føde os. Det var sådan noget. Bare ligge flere timer. Kom on snart. Jeg har et stykke. Jeg vil gerne have det kul. Giv mig det kul, eller jeg dræber dig. Og et stykke kul af mig. Jeg har dobbelt røg. Jeg er nemlig Slenderman. Ligesom julemand. Er jeg Slenderman? Tak. Svin. De klamme står. Sådan. Så går bare vejs. Det er et svin. Det er tykkelæsmænd. Det er tykkelæs med lort. Den er ny. Det er tykkelæsmænd. Det er tykkelæs med. Ja, er der så meget lys. Jeg vil.
Jeg så også, hvad fuck sker der, mand? Okay, jeg tror, det er vores hus. Ja. Der er plomme med svær. Hey, svin, kom tilbage. Kom tilbage her, dit svin, mand. Danke, dit svin. Sig mig, det der hul her ikke være vores hjem. Fuck, det der hul Nej, her det ikke være vores Hey, se hvad jeg har fundet. Det der hul ikke være vores hjem. Det hul ikke være vores hjem. Okay, jeg har fundet en grotte, kan jeg fortælle. Jeg synes, vi skal bo i hullet. Synes du ikke også? Nej, jeg synes, jeg kan få det der sted, hvor jeg lavede vores hjem næsten. Eller... Nej! Forget it! Nej, så meget kul! Vi skal bare finde en torch, så er det faktisk ikke. Ja, jeg kunne egentlig godt bruge en torches lige nu. Du kan vel godt se mig under jorden, ikke? For jeg er under vandet. Og du sygt. Der er en grotte under vandet, som jeg er gået ned i. Totalt awesome. Hey! Det var jo ikke meningen. Ja, den vil jeg gerne se. Og vi kommer nok også til at lave nogle vlogs, mig og ham. Så det bliver hyggeligt nok, når vi først kommer i gang. Jeg vil gerne se det. Lol. Lol. Så går vi herop og kigger. Sig der ikke er noget kul. Sig der ikke er noget kul. Tak, der er ikke noget kul. Show me your hole. Hvad kaldte du mig? Kom bare hør dig. Hvad kaldte du mig? Jeg ved ikke hvad jeg har mistet af med FPS lige pludselig. Før der spiller med 50 FPS. Du er langt ned i jorden. Spacer. Jeg skal bare ned og have noget kul. Spacer. Det lyder seriøst som fransk. Hvad? Sapser. Dit sapser. Tak. Det er jeg glad for. Ah, what? What? Min spacer. Nej, nu er du lefty, du fuck, jeg vil ikke se min spacer. Ja. Jo, jeg så det godt. Hvad fuck skete der? Er der en rage eller et eller andet? Rage quit. Jeg blev sgu da rage. Jeg blev sgu da nødt til at rage quit, for der er en eller anden, der rager mig. Svin. Hvis du dør, så må det bare være det. Ind i hjørnet. Så må vi stoppe let's playing efter første episode. Nej, det må vi nemlig ikke. For vi spiller bare videre, så. I første episode, så let's play, hej. Der kunne jeg godt få luft. Det skulle da det der spørgsmål. Hvad fuck skete der? Det er ikke gerne bedre, op i maven. Nej, Op! Jeg kan nå det! Jeg kan egentlig ikke nå det, men det er lige meget. Op for satan, Kasper! Au! Au! Skynd dig, Kasper! Jeg er op. Og jeg er med til 4 liv. Yeah! Yeah! Total yeah, man. Yeah. Kasper! Slender is coming for your ass. Prepare your anus. My anus. Okay. Det her, det bliver øen over alle øer med flyventræer. Og Slenderman. Det er det, Slenderman fra. Også Slenderman. Slenderman. Jeg kan faktisk godt lide, hvordan Slendermans navn det lyder lidt superhelt. Slenderman. Han lyder ikke som en superhelt. Han lyder som en eller anden, der går rundt og voldtager børn. Da jeg hørte om Slenderman første gang, så troede jeg seriøst, at han var sådan en, der kan gå med sådan en stor kniv og bare skarpe op i ansigt. Slenderman! Det er også tæt på. Det føles sådan der, hver gang jeg kommer tæt på en. Fuck! Ej, bare sådan noget. Ej, et stort træ. Prøv at kigge på mig. Prøv mig. Ind i hovedet.
Gå væk, eller? Jeg har ikke noget luft, det er bare sådan noget. Går totalt stille og bare rundt og siger den der lyd der for sig selv. Jeg keder mig. Man tager bare høretelefoner på, så har man bare den der lyd der til at afspille. Fuck! I can do this! Hey! Prøv lige engang at forestille dig, at man slår en prut. Så er det bare sådan noget, du kan bare på i skoven, det er bare totalt stille, så stiger du bare lige ind i ansigt, kommer det her bare. Fuck, hvor lækkert. Jeg ved bare ikke, hvem det var, der stod. Det var sådan noget, man står bare. Jeg får bare sådan... Så selvom man ikke vidste, at han havde et face, kommer der bare sådan et smil på. Stænder med et face. Det kommer bare sådan et smil på Slendermans ansigt. Fuck, jeg havde der træ, mand. Du tog mit træ, din lort! Løb! Løb! Ned i hullet. Fuck, hvor lød det klart. Ned i hullet. Hey, den skulle jeg også stå ovenpå. Jeg står ovenpå, fordi jeg er en pause. Ups. Sådan noget. Kan min venner ikke forstå, at jeg er i gang med at lave en let's play? Der er 23 stykker træ, jeg har 23 stykker wood. Fuck, hvor nice. Og ved du hvad, vi skal faktisk allerede her i første Minecraft episode. Så når der kommer 100 subs, så skal vi lige finde på, hvordan at lave. Hvad skal vi lave der? Jeg ved det, for gjorde på kameraet, for at man til at grine sådan meget. Nå ja, vi er inde i kameraet. Det er noget, som Kasper gjorde på kameraet. What the fuck, jeg stod ikke sådan, at jeg fra. Når du får 100 subs, så fortæller jeg en ting, Kasper. Nej, men gør ikke. Så nej. Jeg vil have mig til at sige noget andet. Eller vi skal lave noget andet. Hvis du siger det, så steder jeg bare lyden fra min video. Der er ikke nogen, der gerne vil der er ikke nogen, der gerne vil høre det. Godt så. Hvorfor er der et flyvende træ der? No flying trees. Hvad kaldte du? Hvad har du sagt egentlig? Jeg synes du sagde, at din mor har kopæt eller sådan noget. What? Jeg kommer fra et flyvende træ her, fordi din mor har været der. Hvad kaldte du? Der var ekstra. Der var sådan lige halvstor forskel på min mening af det du sagde, og det er din mening. Det er totalt i munden på Jan. Hvad skal jeg spise i aften? Hvad kaldte du mig? Ved du hvad? Jeg tror faktisk jeg vil stoppe videoen med at se solnedgangen her. Så svad alle mine venner, eller jo mine venner på YouTube, eller kommenter, eller nej, du siger det. Du siger det i replik for Søren. Nå. Godt, så siger han bare. Husk at kommentere, subscribe, like, add den til din favorit. Og share den på Facebook, eller hvad du gerne vil. Så bliver baby glad. Og så så snakkes vi måske i næste video. Og nej, jeg kunne bare ikke høre dig sige det, så du mener jeg gerne bare sige igen. Sig det igen. Sig det igen. Nej, du har aldrig gjort det. Nej, sig det igen. Nu siger jeg din replik. Nej, du skal sige din replik. Du skal sige din replik. Se nu hvor solen gået ned, din mor der. Nej. Solen går ned, din mor der. Nu kommer månen op. Nu ser vi måneopgangen. Nej, helt seriøst. Helt seriøst, sig det din replik. Det er fast, det er en tradition. Kommentar, subscribe, like, comment, favorite, og gør alt hvad du vil, share på Facebook, Twitter, eller hvad I nu har lyst til, og ses næste gang. Snakkes. Okay, tænk du meget bedre end mig, jeg skulle sidde og tænke over det, hvad jeg skulle til at sige. Godt. Hej. Og nu, jeg stopper ikke med at filme, så I kan bare se måneopgangen her
på speed. Sved. Sved alle sammen. Bye.